Hello and welcome to today's webinar. My name is Jacqueline Dorsey of Lean Frontiers and I'll serve as your host today. I'm excited to bring to you today a short webinar on TWI facilitated by John Velema, which will be spoken in Danish. John and his organization, Business Through People, became an official global partner of the TWI Institute, known as the TWI Institute Switzerland and also in Scandinavia. John is trained in job instruction and job relations and has completed his job instruction master trainer training in January 2015. John is also co-author of the book Building a Global Learning Organization, which has won the Shingo Prize. Just a few notes before we begin. The first is we want to take a moment to thank Thief Activity for sponsoring and marketing this webinar. Please note that this session will be recorded if you want to refer back to it later. So for now, I will turn it over to John. Tak for det, Jacqueline. Så jeg har lovet at give et webinar, som er en kort introduktion til TWI, som også er kendt som det manglende link i Lean, eller som også mange andre kender det for den menneskelige side af Lean. I selve webinaret i dag vil jeg komme ind på udfordringer, hvorfor TWI, herefter en kort gennemgang af TWI's historie. Derefter går vi ind i de tre klassiske J-programmer, der er i TWI, jobrelationer, jobinstruktion og jobmetode. Til sidst vil vi gennemgå de 7 trin, der er i en TWI-implementering, i hvert fald dem, som jeg anbefaler, der skal være. Så først er omkring udfordringer. Og der er sikkert nogle af jer, der tænker, hvad er Shingo, der står nu her? En Shingo-analyse viser, ... Shingo er et institut i USA, der blandt andet laver målinger i, hvor gode virksomheder er til deres lean. Og de er meget anerkendte i det her arbejde med at måle og lave rigtig mange målinger globalt. De har en analyse, der viser, at 85% af alle lean-implementeringer fejler. Det skal ikke ses efter det første år eller det andet år. Her er der faktisk nogen, der falder fra. Så er der flere, der falder fra efter det tredje, fjerde og femte år. Og det vil sige, at efter 5 år, der kan I se i deres data, at ca. 85% ikke bliver ved med at forbedre sig. De er faktisk så stille. Og det er jo en stor del af lean-rejsen, det er, at vi løbende forbedrer os. Så ca. 85 af alle de firmaer, der starter op med lean, de holder altså ikke fast. Så et spørgsmål, der dukker op her, det er egentlig, hvorfor tror vi, at mange af de her virksomheder ikke holder fast i deres lean-rejse? Hvad er det reelt set, der sker, siden de ikke holder fast i deres lean-rejse? Der findes selvfølgelig mange årsager til det. Den årsag, som jeg egentlig gerne vil prøve at holde fast i her og fremhæve nu, det er den her. Det er, når standardiseret arbejde ikke er standardiseret arbejde. Standardiseret arbejde, det er jo en af de fundamenter, der er i lean-rejsen. Som Teiichi Ono sagde ned fra Toyota, forfaderen til lean-rejsen eller deres TPS-system, siger, without standard, there can be no improvement. Og standardiseret arbejde er jo en kæmpe, kæmpe stor rejse i hele lean-arbejdet. Så derfor er sætningen, som jeg tager fat i her, når standardiseret arbejde ikke er standardiseret arbejde, når der er mere ord i dokumenter, end egentlig adfærd hos vores ledere og medarbejdere. Og læg mærke til, at der står ikke kun medarbejdere her, at medarbejderne skal følge standarder, men realiteten også, at vores ledere følger standarder. Og det er det, vi på engelsk kalder leader standard work. Så lederens standard arbejde. Og jeg ser det mange gange, når jeg er ude i de virksomheder, jeg arbejder med. Det er, at vi tror, at vi følger standarder ved, at vi har standarder ude i dokumenter. Så er vi går ud og får det bekræftet, om vi reelt set følger og forstår de standarder, der er. Og det sker tit, at vi ikke gør det. Og det er også mange af de fejl, vi ser i vores produktionslinjer. De stammer af enten manglende standarder, eller at vores medarbejdere ikke er trænet godt nok til en standard. Det kan også være, at standarden er forældet, men hele arbejdet med standarder er mange gange svingende. I hvert fald en svingende kvalitet, der gør, at vores output også er svingende. Så spørgsmålet her er, hvordan omsætter vi vores standarder til adfærd hos vores ledere
og vores medarbejdere. Og det er jo selvfølgelig her, at vi rammer noget af TVI'en, der kommer ind i det her. Så det er mit spørgsmål til mange af de virksomheder, jeg arbejder med, det er, hvor har jeg fokuseret jeres indsats i jeres linearbejde, eller jeres linearimplementering? Og mange af de virksomheder, de har nok også startet med at fokusere på værktøjerne. Det vil sige, at de måske er fokuseret på 5S, eller registrumsanalyse, tavlemøder, value stream mapping. Der er mange af de værktøjer, de har fokuseret på, det kan også være Kanban, som har taget nogle enkelte værktøjer og kigget på dem. Og det var egentlig det, der kom frem i 80'erne og 90'erne, i meget af det litteratur, der er skrevet. Det var egentlig den her værktøjsline rejse, vi har kigget på, hvor vi har fået beskrevet de tydelige værktøjer, der var ved Toyota. Men det var svært at beskrive den kultur, der var. Og det egentlig først kom frem i slut 90'erne, og måske egentlig reelt set først i starten af 2000-tallet. Så der begyndte vi at snakke omkring lean-kulturen, hvad er det for en kultur, vi skal have. Og det, jeg egentlig vil fremhæve her, det er endnu mere, at vi skal fremhæve vores system. Det system, vi arbejder med, har vi designet i organisationen tilfældigt, eller har vi egentlig designet den ud fra nogle vigtige ting, vi gerne vil opnå. For i realiteten, det er reelt set, at vores kultur, den følger systemet. Så har vi designet et system bevidst eller ikke bevidst. Gør vores ledere, handler de standardiseret mellem de forskellige skift, eller leder de forskelligt, planlægger vi forskelligt, eller planlægger vi på samme måde, afhængig af hvad skiftet er på, og så videre, og så videre. Har vi et system, der vælger vores, for eksempel vores jobtræner? Har vi et system, der sikrer, at de bliver uddannet på den rigtige måde? Og har vi et system, der sikrer effekten af den træning, de har udført? Og det er også det, som Jeff Leiker, han beskriver i hans bog Toyota Way, at de fleste virksomheder har fokuseret for meget på værktøj, altså lean-værktøjerne, uden at forstå lean som et helt system, der skal gennemsyre en organisationskultur. Og der er også det, som jeg siger, at kulturen følger systemet. Så har vi egentlig tænkt over det, vores system, hvad er det for et kultur, vores system understøtter? Og det er en af de største ting, jeg ser, vi arbejder med. Så en ting er at arbejde med TV-programmerne, noget andet er at arbejde med et organisationens system, der understøtter TV-programmerne, og de supervisors, der arbejder med TV-delen. Det her arbejde, vi laver med supervisorerne og de basale TV-programmer, støtter systemet, tænkningen, der støtter den struktur, der skal være for, at vi har standard i organisationen, og får et standard, vi lever. Og som vi ved, dem der også der arbejder med lean-delen, vi ved, at vi har brug for standarder, at folk følger standarder, for at kunne forbedre. Så det her det er en af de nøgler, der virkelig er vigtige at forstå, og de udfordringer, der er vigtige at forstå. Fordi bare fordi, at jeg har optaget en video, bare fordi jeg har beskrevet et dokument, bare fordi jeg har sendt et mail med ny standard i, er jeg ikke sikker, at medarbejderne følger det efter. Så det er de udfordringer, jeg ser i forhold til linjerejsen, som egentlig mange virksomheder måske kunne have gavn af TV-delingen. TV, det starter egentlig i 1940, da Frankrig blev besat i 22. juni. Her der nedsætter amerikanerne en kommission, der skal hjælpe industrien til at hjælpe sig selv. Så det var egentlig helt tankegangen bag TV'en, og det er også derfor, at TV'en blev opbygget som et train-the-trainer-koncept. Og reelt set i 2. verdenskrig, der blev der trænet 1,7 millioner mennesker i jobinstruktionsmodulet alene. Jobrelationer og jobmetoder blev også trænet i et rigtig, rigtig stort antal. Det kan vi se her, effekten af det, af den her multiplikationseffekt, det her train-the-trainer-koncept. For i realiteten var der 5 personer, der udviklede TV-programmerne, som så trænede nogen, som trænede nogen, som så rullede yderligere ud i de forskellige stater, der var i USA. Der blev lavet målinger i over 600 forskellige virksomheder, som alle sammen havde rigtig, rigtig gode resultater inden for TV'en. Man reducerede oplæringstiden, man reducerede fejl, man reducerede arbejdstiden osv. osv. Alle sammen så videre resultater. Og bare for at få lidt forståelse, hvor stor produktionen faktisk var i 2. verdenskrig, 1940'erne, der vil vi se her nogle af de krigstal, der blev egentlig produceret. Altså 18.000 skibe, 43.000 kampvogne, 648.000 lastbiler osv. osv. Det var stor, hvad kan man sige, tal, der blev produceret dengang. Det man så også skal tænke på, det var, at
der kom rigtig mange nye ind på arbejdsmarkedet her. I og med, at der var mange mænd, der var i krig i Europa, så bestod den største del af produktionen her af kvinder og nye folk, der kom ind på arbejdsmarkedet, der normalt ikke er på arbejdsmarkedet også. Så der var rigtig meget oplæring af nye. Og det er også her, vi kan se, at der måske er en anden forandringsproces i dag, end der var dengang. Der i og med, at mange af dem, der kom på arbejdsmarkedet, havde selvfølgelig sønner, brødre, fædre, brødre og fætter, der måske var i krig i Europa, så derfor var motivationen også høj for at gå ind og arbejde og styrke her. Det var simpelthen hele nationen, der kom på arbejde her. Enten i form af at være i krig, eller i forhold til at producere til krigen. Efter 2. verdenskrig, der går amerikanerne ind og hjælper med at opbygge Japan. Så de sender faktisk nogle gode folk til Japan for at hjælpe med at opbygge den japanske produktion igen, der sådan set var bombet ret langt tilbage på grund af 2. verdenskrig. Iblandt de folk, der tager til Japan og hjælper Japan i gang igen, det er blandt andet Deming. Og et af Demings værktøjer, vi kender rigtig, rigtig godt, det er det, der hedder PDCA, altså Plan, Do, Check, Act. Der er ikke mange, der tror, at PDCA'en kommer fra Japan af, altså fra Toyota. Det gør det ikke, det kommer fra USA. Og det samme gør TV-programmerne også, de kommer også fra USA af, som så bliver indført i den japanske industri, i deres uddannelsessystem, ligesom vi har dansk industri herhjemme, der også uddanner industrien. De arbejder stadig med TV og træner rigtig mange folk i TV årligt i den japanske industri. Og det er blandt andet også trænet Toyota, som vi kender linsystemet fra. Man træner Toyota 1951, hvor man træner alle tre programmerne. Det, der bliver taget stærkest, jobinstruktion og jobrelation. Jobmetodedelen kommer først rigtig i brug senere hen, og det er også den, man stadig arbejder på at udvikle i forhold til Kaizen-systemet. Og det kommer vi ind på lidt senere nu her. Man bruger stadigvæk TV i dag, stort set en til og jobrelationer, hvor jobmetodedelen har man udviklet en lille smule på i forhold til Kaizen-programmet, som er metodeforbedring. Jeg havde en dialog med Art Smiley for nogle år siden, hvor jeg spurgte ham direkte, hvad han så forskellen lå i TV, jobmetode og Kaizen-delen fra Toyota. Og han siger stadigvæk 80% af det samme, den måde man underviser i Kaizen-delen på Toyota Japan. Så man holder stadig rigtig meget fast i jobmetodedelen faktisk. Og det er lidt interessant at se, at et program fra 1940'erne stadigvæk har sine rødder helt tilbage nu. Hvordan kommer TV så tilbage? Fordi i USA, der dør faktisk TV en lille smule ud efter krigen. Og den lever rigtig stærkt i Japan. Patrick Gau, som er den person, der tog det tilbage til USA i 2002, har arbejdet i Japan i næsten 30 år ved Sanyo, hvor han blev lært op af Mr. Sivir. Mr. Sivir også blev oplært af en, der blev rigtig oprært af de amerikanske trænere fra USA. Den DNA, der er nu her, som Patrick også har taget med til USA, hvor han også har trænet over 1000 globalt i TV-programmer nu her, der er en af dem, der også blev oplært, hvor vi holder meget fast i DNA'en, i at følge de oprindelige manualer. Det Patrick har gjort nu her efterfølgende, det er reelt set at arbejde videre med manualerne. Så de manualer, vi bruger i TV Institut-regi, de er opdateret med de læringer, der kom fra Japan af, og de læringer, vi har lavet os siden 2002. Så det bliver løbende egentlig moderniseret i forhold til at bruge dem mere effektivt. Det vil sige, at man ikke har ændret indhold, men gjort mere pædagogisk i forhold til at bruge dem, når vi underviser. Nå, hvad er så TV? Jeg har taget udgangspunkt i den her 5 behov hos en god supervisor. De behov, eller de krav, der er til en supervisor, det er jo selvfølgelig, at vi skal levere rette kvalitet, rette levering og lave omkostninger. Det er det, der er rollen som supervisor. Og supervisorrollen dækker reelt set ret bredt i organisationen. Det er alle, der leder medarbejdere, og alle, der delegerer arbejdet for andre. Det kan sige, det kan være jobtræner, det kan være førstlinjeleder, det kan være kvalitetsfolk, sikkerhedsfolk, projektleder. Alle, der skal have noget ud af medarbejdere, eller folk på den måde. Så hvad skal jeg egentlig til, for at jeg som supervisor kan levere rette kvalitet, rette leveringstid
og lave omkostninger. Der skal det til, at jeg har viden om arbejdet. Jeg skal vide noget om det arbejde, vi arbejder med. Så hvis jeg leder nogen i planlægning, så skal jeg vide noget om planlægning. Hvis jeg leder nogen, eller dirigerer eller arbejder for nogen ude i produktionen, så skal jeg selvfølgelig vide noget om det arbejde, der foregår i produktionen. Det vil sige, laver jeg ost, så skal jeg vide noget om ost, arbejdsprocesserne med at lave ost. Hvis jeg arbejder med at lave vinger, så skal jeg vide noget om arbejdet med at lave vinger. Ellers er det jo rigtig svært at oplære folk i det. Det vigtige er ikke, at jeg er 100%, hvis jeg nu er jobtræner, at jeg er 100% af jobtræner. Da hvis jeg er 100% af træner, så mister jeg fagligheden. Da vores arbejdsstandard selvfølgelig hele tiden ændrer sig, der kommer nye produkter ind. Det gør, at jeg mange gange siger, at hvis man er jobtræner, så er man det, der hedder en spillende træner. Så man arbejder i produktionen, og så noget af tiden, så arbejder man også med træning. Det er klart, hvis jeg er førstelinje leder, så kan jeg ikke arbejde så meget i produktionen. Men jeg skal alligevel have noget kendskab til at arbejde i produktionen, hvis jeg skal evaluere, om min medarbejder udfører godt arbejde korrekt, sikkert og samvittighedsfuldt. Så der er egentlig krav til viden om arbejdet. Det bliver selvfølgelig lavere og lavere, jo højere niveauet supervisoren er, men man skal stadig have viden om arbejdet. Den næste viden om, det er viden om ansvar. For at kunne undervise eller for at kunne delegere arbejde for andre, så er jeg selvfølgelig brug for at vide mit ansvar. Det er ansvar inden for kvalitetspolitik og regler. Det er ansvar inden for sikkerhed. Det er ansvar inden for vores personalpolitik og renter, regler og love, der gælder for virksomheden. Så jeg har brug for at vide mit ansvar, før jeg kan informere det her videre til andre, så jeg kan sikre, at de lever op til det ansvar, de har i organisationen. Så viden om arbejde og viden om ansvar, det er virksomhedsbaseret og virksomhedsspecifik, så derfor er det ikke noget, vi kan træne i teorien, men noget, virksomheden selv skal undervise i. På den anden side, der har vi færdighederne. Den første er færdighed metodeforbedring, og her er det mest basale program, man kan træne i for at lære sin supervisor at forbedre en proces. Og her har vi fokus på, at vi forbedrer processer med de materialer og mennesker, vi har til rådighed i dag. Det er altså ikke indkøbe nye ting, men det er at bruge de værktøjer, materialer og omstændigheder, vi har i dag, bedst muligt. Og her er der et systematisk program til dem. Den næste færdighed, det er færdighed i ledelse, og man kan også sige følgerskab. Og her træner vi supervisorerne i at skabe gode relationer med medarbejderne. Vi siger her, at gode relationer skaber gode resultater, og dårlige relationer skaber dårlige resultater. Så her er et program i konflikthåndtering, hvor vi løser konflikter enten proaktiv eller reaktiv. Og det er det modul, der hedder jobrelationer. Det tredje program, der ligger, det er det, der er at træne sine medarbejdere. Nu har jeg som supervisor opnået en masse faglighed, fordi jeg arbejder med processerne. Og for at jeg kan være effektiv, så skal jeg kunne træne den viden, jeg har til andre medarbejdere eller kollegaer. Så det er selvfølgelig vigtigt, at jeg får færdigheden i at kunne træne andre, så jeg ved, at de mestrer deres arbejde, så de kan udføre deres arbejde korrekt, sikkert og samvittighedsfuldt. Så det er en stor del af TV'en også her. Så det er de tre klassiske TV-programmer, vi kender. Jobmetode, jobrelationer og jobinstruktion, altså metodeforbedring, ledelse og træning. Det, der er i midten, et sikkert arbejdsmiljø. Det er selvfølgelig krav, at hver gang vi laver noget, så foregår det i et sikkert arbejdsmiljø, så vi ikke belaster vores medarbejdere hverken fysisk eller psykisk urimeligt, så de kommer til skade. Det er jo klart, at hvis vores medarbejdere kommer til skade, hvem skal så udføre arbejdet? Det er både dyrt i forhold til, at vi skal gentræne folk eller ansætte nye folk, men det er også dyrt i forhold til omdømme, hvis man nu går et rygte omkring, at folk kommer til skade på vores virksomhed, enten psykisk eller fysisk. Job Safety-programmet, eller jobsikkerhed, blev udviklet i et samarbejde mellem Japan og USA efter krigen. Så det vil sige, at de tre klassiske programmer, jobmetode, jobrelationer og jobinstruktion, blev udviklet under 2. verdenskrig. Jobsikkerhed blev udviklet efter, på baggrund af behov, der kom fra Japan af, at man gerne ville have udviklet et sikkerhedsprogram. Og det er reelt set det sikkerhedsprogram, vi også kender fra Toyota, som de er en af verdenskendt for, deres Job Safety-program. Udover det, så blev der også udviklet et femte program, der hedder problemløsning, TV problemløsning. Og det vil sige, når jeg har fået færdigheden i at kunne forbedre ting, i at kunne skabe gode relationer, i at kunne træne, i at kunne skabe et sikkert miljø, jamen når jeg så møder en problemstilling i produktionen, altså vi laver nogle fejl eller noget, så kan jeg også spole tilbage til, hvad er root cause. Når så har jeg fundet root cause, jamen er det fordi, at en proces er svær at gøre? Er det fordi, at jeg har nogle medarbejdere, der ikke vil, fordi jeg ikke leder godt nok? Eller er det fordi, at jeg ikke har trænet godt nok?
eller fordi processen er usikker at gøre. Så har jeg lige pludselig også nogle værktøjer til at kunne løse de konkrete problemstillinger. Så til vi problemløsning, det handler om at analysere frem til, hvor er problemet henne. Og så har jeg så bagefter nogle værktøjer til at ligesom gå ind og løse problemet systematisk også. Så det er de fem til vi programmer, der er i dag. Jobmetode, jobrelationer, jobinstruktion, der blev udviklet i verdenskrigen, jobsikkerhed og TV problemløsning, som kom efter 2. verdenskrig, der blev udviklet på baggrund af et behov fra Japan af. Nå, lad os kigge på programmerne. Det første program, vi har, det er jobrelationer. Det lærer supervisoren at udvikle og vedligeholde positive medarbejderrelationer til at forebygge problemer i at ske, og hvordan man effektivt kan løse konflikter, der opstår. Så det her, det handler omkring konflikthåndtering. Og det er et super effektivt program, der i løbet af 10 timer lærer dem ret effektivt at reflektere over, at det jeg gør, siger, og den måde jeg gør og siger ting på, faktisk kan skabe en konflikt. Så det er mange gange de her nye supervisorer, der får det her program, de får en refleksion af, jamen førhen var det mig, der lavede arbejdet, og nu skal jeg lære at arbejde igennem andre. Så det er reelt set det, der er fokus her. Så her vil jeg sige, at det er det mest basale program, vi kan lære vores supervisor i praksis lederskab. Hvad skal jeg gøre som nyuddannet supervisor for at skabe resultater igennem andre? Det næste program, det er TV Jobinstruktion, der lærer supervisoren, hvordan du hurtigt uddanner medarbejdere til at gøre et job korrekt, sikkert og samvittighedsfuldt. Korrekt, det er selvfølgelig i forhold til kvaliteten. Sikkerheden, det er selvfølgelig, at en medarbejder ikke kommer til skade. Det er sikkert. Samvittighedsfuldt. For os, der betyder det, at vi åbner op for medarbejderens samvittighed. Og det betyder blandt andet også, at når de står og at de så løbende tænker på, jamen det produkt, jeg får nede fra Ole af, kommer der fejl der? Så jeg ikke kun kigger på det, jeg laver, men jeg kigger faktisk på hele produktet. Er der sket nogle fejl, som jeg skal være opmærksom på? Det kan også være, at jeg tænker i, at jeg forbedrer processen. Så her, at jeg ikke bare tænker, men jeg også handler på det og siger det til min nærmeste supervisor, at her kan jeg forbedre en proces. Så det er noget mere end bare at udføre sit job korrekt og sikkert. Det giver noget mere. Og måden vi på, vi træner folk til at tænke samvittighedsfuldt, det er ved at fortælle, hvorfor vi gør tingene, og hvad der sker, hvis vi ikke gør det rigtigt. Så det er hele nøglen her, det er det her hvorfor. Både det overordnede hvorfor, men også det detaljerede hvorfor. Og det kommer jeg lidt ind på lidt senere igen, hvordan vi gør det. Det næste program, det er jobmetode, der lærer supervisoren, hvordan man løbende forbedrer at udføre et stykke arbejde. Og her bruger vi kun, eller vi kigger kun på de ting, vi har i dag, altså værktøj, materialer og udstyr, og hvordan vi kan bruge det effektivt i forhold til at nå et bedre resultat i den proces, vi har. Så det er altså en procesforbedring. Programmerne, TV-programmerne er alle sammen bygget op ligesom PDCA'en med 4 trin. Når vi underviser metoden, så er det dagligt talt sprog, det vil sige, at alle kan forstå det, både højt og lavt i organisationen. Det er nøje planlagt 2 timer om dagen, og det er egentlig lavet, så vi fastholder fokus og for at undgå, at folk er væk fra deres arbejde over længere periode. Og jeg må sige, at min egen erfaring er også, at det her med at tage lidt hver dag, gør, at der er tid til at reflektere mellem dagene. Og det gør alt set, at med få timer kan vi skabe en høj refleksion over en uges arbejde. Når vi underviser TV-programmer, så er det altid små grupper, maks 10 personer. Det er 10 personer, vi kan certificere. Der må gerne være observatører, men ligesom sådan ikke en del af kurserne. Jeg plejer at sige, at det er ok at have observatører på mandag og fredag, og så gruppen reelt set skal arbejde, eller have ro til at arbejde i løbet af ugen. Det gør også, at der kommer bygget en høj tillid i gruppen, så de egentlig kan sige nogle ting, man normalt ikke kan sige, hvis der er alt for mange observatører på. En del af TV-programmet er, at vi skal have færdigheder. Det vil sige, at der reelt set er meget lidt teori, meget praktisk teori, men der er rigtig meget øvning. For eksempel i jobinstruktion, så skal alle i løbet af ugen have et job med en, de skal prøve at undervise en anden i. Det vil sige, at de skal simpelthen anvende metoden allerede i løbet af ugen. Hvis det er jobrelationer, så skal alle prøve at have en konflikt med, som vi har med en anden person, og så prøve at løse den konflikt i løbet af ugen også. Jobmetode, der skal man simpelthen ud og anvende programmet ude i produktionen med det samme, og finde forbedringer. Så det er bygget ind i det også. Så det er meget praktisk orienteret, modulerne her. Og det er alt sammen standardbygget op. Der er en
træningsmanual til træneren, der underviser på kurset. Der er deltagerguide til eleverne. Og der er selvfølgelig de kendte kort, der supporterer hver eneste metode. Så der er et kort til hver eneste metode. Så alt er standardiseret, og alt er praktisk. TV-programmerne i institutregi har vi oversat til mange forskellige sprog. Og det er også en af nøglerne til globalt standardiseret arbejde. Det er, at vi kan træne på samme måde, hvordan vi træner vores supervisors på alle fabrikkerne. Så det faktisk har et fælles sprog. Og det fælles sprog gør, at man hurtigt kan dele viden. For eksempel i jobinstruktion, der er der et værktøj, der hedder en jobopdeling, hvor vi har det vigtige trin, nøglepunkter og årsager. Det dokument har jeg sættet på, det er bare ved Lego, hvor vi delte viden mellem tre fabrikker, Mexico, Ungarn og Danmark, hvor vi faktisk havde det fælles sprog af vigtige trin, nøglepunkter og årsager. Der gjorde at vi reelt set kunne dele viden omkring, hvordan man gjorde en proces på fakta i stedet for følelser. Det gør, at man hurtigere og mere smertefrit kan dele viden og lave globalt standardiseret arbejde. Nå, lad os prøve at kigge på de fire trin. Vi har her først jobrelationer. Og der er det reelt set bagsiden, vi tager først. Men når nu står en konflikt med en medarbejder, det kan være, at jeg har en medarbejder, der kommer for sent. Det kan være, at jeg har en medarbejder, der ikke vil følge sikkerhedsstandarden. Det kan være, at jeg har en medarbejder, der taler grimt. Det kan være, at jeg har en medarbejder, der bruger for meget tid private ting i virksomheds i arbejdstiden. For eksempel ringer meget hjem, eller er meget på Facebook eller LinkedIn på sociale medier. Så det er mange af de her små konflikter, der er mellem supervisoren og en af deres medarbejdere. Det er altid en til en konflikthåndtering, det er ikke en til mange. Så vi starter med de mindste problemer, som vi siger, vi kan løse med en kop vand, uden at skal hælde brandvæsenet ind. Altså vi skal tilkalde HRA og så videre, for at have en stor konflikthåndtering. Så vi vil gerne træne vores supervisors i at løse konflikter, mens de er små, så vi reelt også kan løse dem igen med små handlinger. Så nu har jeg den her medarbejder, hvor jeg har en konflikt, så skal jeg definere mit mål. Det kan fx være, at medarbejder A møder til tiden, uden at forstyrre organisationen eller afdelingen. Så det første, jeg skal gøre, det er, at jeg skal finde fakta. Når jeg finder fakta, så skal jeg sørge for at få hele historien. Det kan være, at medarbejder har været ansat i et år på virksomheden nu her. Men det er kun inden for de seneste 14 dage, at medarbejderen begynder at komme for sent. Så en del af historien er faktisk, at medarbejderen har været der et år og kommet til tiden. Men faktisk kun inden for de seneste 14 dage, at medarbejderen begynder at komme for sent. Medarbejderen har produceret måske godt. Det er også en del af historien. Så det er vigtigt at få alle fakta med, så jeg ikke bruger de følelser, jeg har lige her nu, og hisser mig op, fordi nu er medarbejderen kommet for sent i 14 dage. Så jeg skal egentlig huske over, der er noget mere til historien, end bare lige de seneste 14 dage. Når jeg så har fundet fakta, så skal jeg overveje beslut. Jeg skal finde mulige handlinger. Jeg skal overveje, må jeg gøre den mulige handling? Jeg skal overveje, hvilken indvirkning vil det have på mit mål? Hvordan vil personen have det med det? Hvordan vil afdelingen have det med det? Og vil det hjælpe produktiviteten, hvis jeg gør den mulige handling? Så jeg bliver egentlig tvunget til at reflektere over mange forskellige vinkler på min mulige handling, før jeg gør det. Når vi kører kurset, så minder det lidt omkring masser af monopolet i forhold til, at jeg har et dilemma, jeg har brug for hjælp. Så her der fortæller supervisoren sit mål og fakta, og så resten af gruppen kommer med mulige handlinger, som egentlig kommer til at se på nye måder, hvordan kan jeg måske løse den her konflikt, i stedet for bare at gøre det, jeg plejer at gøre. Og det plejer faktisk at åbne op for mange nye vinkler på det her. Og der er jo ingen mulige handlinger, der er perfekt for alle. Så derfor skal man overveje, hvordan man gør det. Så trin 3, når jeg udfører handling, så kan jeg altid overveje, hvordan skal jeg gøre det? Kan jeg selv gøre det her? Skal jeg have hjælp til det? Så der er en masse underpunkter på de få punkter, jeg ser på skærmen nu. Hver gang vi har et trin, så er det også noget med kursiv. For eksempel, der er jo ikke forhastede konklusioner. Fralæg der ikke dit ansvar. Så det her kan vi se, hvor basal lederskabstræning det reelt set er. Men i og med, at vi rigtig har rigtig mange supervisors, der måske ikke har lært det her, og gå ind i de her konflikter, så går det måske udenom dem. Og det gør, at ikke at konflikten forsvinder, men at den vokser. Så hvis vi ikke løser konflikten, mens de er små, men bare går udenom dem, det er nu supervisor og andre vigtige ting, jeg skal gøre, så vil konflikten altid vokse i organisationen. Det fjerde trin, det er at følge op. Og her er spørgsmålet, var den handling til gavn for produktionen?
Og det er også ret vigtigt at stille os det spørgsmål, så vi ikke udlægger konflikthåndtering, der ikke hjælper produktiviteten, men faktisk også skal tænke i, at det skal hjælpe vores produktivitet. Til sidst så er jo spørgsmålet, nåede du dit mål? Altså det mål, vi satte i starten. Hvis ikke noget med et mål, så må jeg gå tilbage og finde flere fakta, overveje nogle nye handlinger, udføre handlinger, følge op og stille spørgsmål igen. Nåede jeg mit mål? Hvis jeg nåede det, så er det jo fint. Hvis jeg ikke gjorde, så må jeg igen tilbage og finde flere fakta, overveje beslutte, udføre handlingen. Så det er lidt det samme som PDCA'en, der kører cirkler og cirkler og cirkler her. Hvis jeg nu hellere vil lave proaktiv problemløsning, altså konflikthåndtering, end reaktiv, så har vi til vi fire fundamenter for gode relationer, eller nogle gode anvisninger, man kan gøre, for at undgå at komme i de her konflikter. Den første er at lade hver enkelt medarbejder vide, hvordan han hun klarer sig. Giv anerkendende feedback. Fortæl mennesker på forhånd omkring ændringer, som påvirker dem. Og udnytte den enkelte evner bedst muligt. Hver eneste fundament er der en grund til, at der er. Og så plejer vi også at sige, udover de her fire fundamenter, skal man selvfølgelig bruge sund fornuft for at skabe gode relationer og fastholde gode relationer. Det her program anbefaler, at man kører som en af de første programmer, når vi starter til implementering. Jeg plejer at anbefale jobinstruktion sammen med jobrelationsdelen. Det er de to programmer, egentlig skaber et godt fundament for stabiliseret arbejde, som er et forudsætning for standardiseret arbejde, som derefter kan skabe vores kaizen-kultur. Så det er med, at vi følger standarder. Jobinstruktionsdelen er delt op i fire trin, på samme måde som alle de andre programmer. Og her har vi egentlig forberedt medarbejderen, så medarbejderen er modtagelig for træning. Så ikke bare viser jobbet først, men faktisk gå ind og forberede medarbejderen på at lære og træne og have lyst til at lære det nye job. Trin 2 der præsenterer jobbet. Vi viser jobbet tre gange. Første gang med det vigtige trin, så vigtige trin er nøglepunkter. Og tredje gang med årsager, altså hvorfor vi gør de forskellige ting. Når jeg viser tre gange som jobtræner, så afprøver medarbejderen jobbet. Her gør det fire gange. Første gang uden at fortælle noget, anden gang med det vigtige trin, tredje gang med vigtige trin og nøglepunkter, og fjerde gang med vigtige trin, nøglepunkter og årsager. Hvis medarbejderen ikke kan udføre jobbet korrekt, sikkert samvittighedsfuldt efter fire gange, så fortsætter vi med at øve, indtil medarbejderen kan jobbet. Trin 4 er opfølging, hvor vi følger op på, om medarbejderen har lært jobbet. Her kommer jobtræneren tilbage, måske 4 eller 5 gange, måske flere gange, indtil medarbejderen kan jobbet. Vores mantra i jobinstruktion, det er, hvis medarbejderen ikke har lært, har træneren ikke trænet. Og det gør, at vi tager ansvaret på vores skuldre i forhold til oplæring, og ikke bare går ud og siger, ja, men det er jo vores medarbejdere, fordi de er dumme. Vi tager egentlig ansvaret på vores skuldre her og siger, at hvis medarbejderen ikke har lært, har træneren ikke trænet. Når vi laver vores træningsmateriale til vores jobtræning, der bruger vi det, der hedder job breakdown sheet, altså en jobopdelingsskema. Det inddeler vi i vigtige trin, og et vigtigt trin, det er, hvad jeg gør, som er en logisk del af jobbet, som er fremmer jobbet. Vores nøglepunkter, det er, hvordan man gør jobbet. Og her har vi tre typer nøglepunkter. Det, der sikrer og lægger jobbet, skader medarbejderen og gør jobbet nemmere at udføre. Og det er egentlig ret godt at kigge på alle tre aspekter. Altså det, der sikrer vores kvalitet, det, der beskytter vores medarbejdere, og det, der gør det nemmere. For hvert nøglepunkt, så har jeg en årsag. Og årsagen, det er egentlig, hvad sker der, hvis jeg ikke gør det rigtigt? Så det vigtige trin af nøglepunkter, det er altid det rigtige at gøre i jobbet. Og årsagen er stort set altid konsekvensen, hvis jeg ikke gør det rigtigt. For eksempel kan et nøglepunkt være, skal jeg væk fra dig selv? Og årsagen til, at du skal væk fra dig selv, det er, hvis du ikke skal væk fra dig selv, så kan du komme til i maven. Så på den måde er jobopdelingen bygget ind. Der er nogle bestemte ramser og huskeregler, man skal lave, når man laver de vigtige trin, nøglepunkt og årsager. Og det lærer man selvfølgelig i 10-timers kurset. Et andet værktøj, vi lærer i jobinstruktionsdelen, det er at lave en træningstidsplan. Det minder meget om det, som virksomheder har overtaget, altså kompetencematrix eller versatility chart. Men det er oprindeligt lavet til at tænke træning, og gerne træning proaktiv og fremadrettet. Så vi har i venstre hjørne, der kan vi se, hvem har lavet den, hvilken afdeling hører den til, og hvilken dato den er lavet. Så har vi ned langs venstre akse, der har vi, hvilke jobs er der i området,
og i toppen, der har vi hvilke navn på medarbejdere der. Så kan vi se i midten, der kan se, hvem kan udføre jobsene, og vi kan se, hvem der får nogle datoer på for at blive trænet i nogle nye jobs. Vi stiller spørgsmål her i forhold til medarbejdere på det laveste niveau. Sker der noget med medarbejdere, eller noget med performance, sygdom, ferie? Og den anden akse, der kigger på forandringer i produktionen. Sker der noget i forhold til produktionen? Kommer der nye standarder? Skal vi stige produktivitet? Kommer der en ny maskine eller en ny model? Så vi kan planlægge træning, så vi afdækker behov for træning og kan planlægge træning fremadrettet. Det er egentlig det stærkeste formål med den her schema her. Så vi kan planlægge træning. Jeg plejer at sige, at hvis en god supervisor kan minimum 3 måneder frem, så de kan planlægge træning i god tid. Både så vi kan informere medarbejdere, men også så vi kan spørge vores ledere i forhold til ressourcer. I forhold til at lave træningsmateriale, gå ud og træne og lave opfølgning. Så det her værktøj kan egentlig bruges som forventningsafstemning på flere niveauer. Når vi snakker jobmetode, så er der også 4 trin her. Her har vi opdelt jobbet. Den her jobopdeling i jobmetode er ikke den samme, som det er i jobinstruktionen. Jobinstruktionens jobopdeling er et træningsmateriale, så der er meget få ord. Jobmetodeopdelingen er meget detaljeret, så her skriver vi alt ned, alle bevægelser. Når så skriver vi alt ned, så sætter vi spørgsmålstegn ved hver eneste detalje. Derefter udvikler vi en ny metode og sætter den nye metode i anvendelse. Så igen et meget basalt system her. Når vi har lavet jobopdelingen, så kan vi se her, hvilke spørgsmål vi stiller. Vi stiller spørgsmål så, hvorfor gør vi det her? Hvad gør vi? Og det er egentlig for at udelukke nogle ting. Så stiller vi spørgsmål, hvor skal det gøres? Hvornår skal det gøres? Og hvem skal gøre det? Det kan være, at vi kan kombinere noget. Det kan være, at vi kan omarrangere noget. Og sidst så spørger vi, hvordan skal det gøres? For at kunne simplificere. De her basale spørgsmål, det vil stilles til hver eneste linje i vores meget detaljerede jobopdeling, gør, at vi faktisk kan spare mange ting i vores job, så vi forbedrer jobbet. Det her det er det mest basale, hvad kan man sige, forbedringstræning, der er. Man kan sagtens bygge oven på det her, lære folk at lave smedeprojekter og andre ting, der kan forbedre, men det er altid godt at starte et basalt sted. Det fjerde trin, det er selv forandring til omgivelser, opnå de nødvendige godkendelser. Vi skal bruge den nye metode, og vi skal kreditere de involverede, altså give anerkendelse til de folk, der har hjulpet os med den nye metode. Så igen basal forandringsledelse. Så jobmetode understøtter også de 4 programmer. Nå, hvordan understøtter TV så lige? For det spørgsmål, jeg har spurgt rigtig, rigtig mange gange. Jobinstruktion, det støtter selvfølgelig vores rejse i forhold til standardiseret arbejde. Jobrelationer støtter vores rejse med respekt for mennesker, og jobmetode støtter vores linearbejde i forhold til løbende forbedringer, også kaldt Kaizen. De 3 programmer fungerer som ben i en trebenet stol. Fjerner vi en, så falder stolen. Min erfaring er, at hvis man skal lave en implementering, så vil vi ikke gøre det hele på én gang. Jeg anbefaler klart, at man starter et pilotprojekt, hvor vi arbejder med jobinstruktion og jobrelationer i en kombination. Og så når det er dybt forankret i organisationen, så tager vi fat i jobmetode for at kigge på løbende forbedringer. Min erfaring er, at bare ved at stabilisere arbejdet, bare ved at gøre det ens, er der rigtig mange penge at hente i forhold til rette kvalitet, rette levering og lave omkostninger. Så bare ved at gøre de 2, er der rigtig meget at hente. Når vi så ikke kan trække mere ud af det, så kan vi begynde at kigge på, kan vi egentlig forbedre processerne. Men realiteten er, hvis vi ikke gør det ens, hvad er det så, vi forbedrer? Så det er tilbage til Tizionens sætning i, without standard, there can be no improvement. Så derfor er det rigtig godt at starte med jobinstruktion og jobrelation i en kombination i vores implementering. Og det blev understøttet her af Jeff Leiger og Jeff Meyer igen. De siger her, the first step in creating a lean process is to achieve a basic level of process stability. Og her menes både selvfølgelig i forhold til TPM-delen, at vores maskiner og udstyr er stabile, men også at vores medarbejderstab er stabile, at de kan udføre deres job. Endnu en på, hvordan TV understøtter lige. Den rejse, vi anbefaler i TV, det er at skabe et trygt og sikkert arbejdsmiljø til at starte med.
Når vi har tryghed mellem kollegaer og hinanden, så kan vi begynde at arbejde med træningsdelen. Og grunden til, at vi skal have trygge relationer, inden vi begynder at træne, det er, at der skal være åben dør. Der skal man skabe en god tillid mellem mig som jobtræner og den person, der skal ud at træne, inden jeg kan gå ud at træne. Og det er jobrelationsprogrammet en af rigtig, rigtig stærkt til. Så jobrelationer og jobinstruktion. Når vi har trænet folk, så er vi i gang med at stabilisere arbejdet. Når vi har stabiliseret arbejdet, så kan vi tilføje det næste niveau. Derfor opnå standardiseret arbejde, hvor vi skal arbejde med takttid. Vi skal arbejde med standard in process inventory, altså stock, vores lagerbearbejdning. Og vi skal arbejde med work sequence. Når vi har opnået det, så har vi standardiseret arbejde, hvilket er en stor rejse i sig selv. Når vi har den del, så kan vi føje den sidste del på, vores jobmetode Kaizen og TVI-problemløsning. Og det er også her, der er rigtig mange, der begynder at arbejde med Kata-delen, som det nye i forhold til det her. Så det er reelt den linjerejse, at vi anbefaler TVI. Der er nogle virksomheder, der starter med Kaizen og starter med det, og laver løbende forbedringer i deres linjearbejde. Hvis jeg starter med det, så er der en risiko for, at der ikke er nogen, der griber den bold, der kommer. Lad os sige, at vi laver en ny standard, men vi ikke lært, hvordan vi forankrer og følger den nye standard. Hvordan vi skaber et miljø, hvor folk har lyst til at følge den nye standard. Så der er en risiko her, at vi investerer mange penge i et Kaizen-projekt, men aldrig får det forankret. Det vil sige, at vi beregner kun et potentiale, men vi får aldrig hentet potentialet, fordi der er ingen, der følger den nye standard. Eller måske kun dem, der har lavet projektet, eller måske kun to eller tre personer af dem, der har lavet Kaizen. Så derfor anbefaler vi helt klart, at vi starter med jobrelations- og jobinstruktionsmodulerne, inden vi går videre til løbende forbedringer. I TV der har vi 7 trin, vi anbefaler at benytte, når vi starter et nyt TV-implementering op. Det er disse 7 trin, vi arbejder med. Trin 1 er at oprette en styregruppe, så identificerer vi pilotprojektet og teamet, gennemfører indledende TV-træning, gennemfører pilotprojekt, offentliggør resultater fra pilotprojektet, udvikler interne trainers på TV-modulerne, og derefter ruller TV ud på større skala langsomt trin for trin. Så lad os prøve at kigge på dem. Vi har den første, det er trin 1, opret en styregruppe. Det er en styregruppe, det er med til at give kurs og commitment og retning. Og det har vi brug for. For at kunne gøre det, der er det rigtig vigtigt, at styregruppen sætter sig ind i, hvad er TVI. Man kan læse materiale omkring TVI, man kan besøge andre virksomheder i Danmark, man kan også gå til deltage på konferencer eller åbne kurser. Der kører blandt andet nogle TVI-kurser i samarbejde med Effektivitet og Business to People. Vi laver også nogle konferencer. Der har lige været en konference i København omkring TVI, og der kommer også ind til næste år. Så det her med at tage ud og besøge konferencer og kurser, læse om det, og besøge andre virksomheder. Udforske og lære omkring TV, inden vi går i gang. Det næste, det er at identificere en TV-champion. Jeg kan også kalde det for en TV-projektleder eller facilitator. En, der skal drive jeres TV-opstart. En anden ting, der er rigtig vigtig for styregruppen og for sponsoren for styregruppen, det er at sikre et langsigtet mål. At det ikke bare kortsigtet, vi gerne vil have kortsigtede resultater. For realiteten, når vi går i gang med at arbejde med TV-delen, så er det mange gange, at vi prøver at øge fokuset på supervisorerne i organisationen. Og det vil sige, at vi faktisk skaber en ny organisation inde i organisationen. Det er hvad, der kommer et lag mere på i forhold til jobtrænere eller teamledere, som så skal udvikles. Og det tager selvfølgelig en overrække, før at det bliver udviklet til at kunne arbejde med effektivt i deres rolle. Så det kræver et langsigtet engagement fra sponsorerne af. Der er ingen tvivl om, at med det samme, man laver sit pilotprojekt, så kommer nogle konkrete resultater, og det giver også højt til geden. Men det bedste er at have et langsigtet mål, at vi gør det her for at udvikle vores organisation i en bestemt retning. Den sidste del, jeg vil anbefale styregruppen i hvert fald også håndtere, det er, hvordan håndterer vi forandringen. Og her har jeg i den senere tid arbejdet med noget, vi kalder en bekymringsliste, hvor vi får det forskellige niveauer i organisationen til at komme frem med deres bekymringer, så vi kan fjerne sten på vejen, som sikrer en god implementering. Der er ingen tvivl om, at jo flere sten vi fjerner på vejen, inden vi går i luften, jo nemmere er implementeringen. Så det jeg plejer
sige til styrgruppen, det er graden af forberedelsen, er graden af, lige med graden af succesen. Og den forberedelse ligger jo i at lytte til bekymringer og fjerne nogle sten på vejen. Der kan være spørgsmål fra medarbejdere. Får vi tiden til det her? Får vi opbakning til det her? Og mange andre spørgsmål. Det kan også være, at vi bekymrer for at gå ud og træne erfarne medarbejdere. Så hvad kan styrgruppen gøre for at fjerne nogle af de sten på vejen? Det andet trin, det er at identificere pilotprojektet. Hvis man arbejder i dag med A3, værktøjet fra Lean, så kan man bruge det til at gå ud og definere nogle pilotområder. Det er rigtig godt, hvis det er synligt. Det er et begrænset område. Det vil sige, at det er ikke for stort. Det skal noget, vi kan overskue. Også selvom der kører drift. For vi vil ikke nedlægge driften bare for at implementere TVI. Så driften skal kunne køre samtidig med, at vi kan arbejde med det her. Det skal være forbundet med organisatorisk mål. Det er rigtig godt, hvis man i dag i forvejen måler på det her, så vi kan samle data til det. Det vil være rigtig godt at kunne løse med passende træning. Og det skal være et vigtigt problem for os at løse. Så det er klart, at der er nogle ting, vi kan allerede her forberede til at starte med. Den anden del i trin 2, det er vores team. Og det er rigtig, rigtig vigtigt at bruge noget tid på den her del. Helt sikkert. Vi skal designe roller og strukturer. Beskrive det. Hvad forventer vi af de nye supervisors? Hvis det er jobtræner, så får beskrevet en jobtrænerprofil. Hvad er strukturen? Forventningsafstemt, hvor meget tid skal de bruge på træning? Er det 2 timer om ugen? Er det 4 timer om ugen? Er det 2 dage om ugen? Ud af jobtrænerens tid også skal forventningsafstemme, så skal næste uge også forventningsafstemme til forhold til lederens tid. Hvor meget skal lederen bruge sin tid på at coache sin jobtræner i rollen? Og samtidig også med det, måske udføre proceskonfirmering, som er en evaluering af, hvor godt vores træner har trænet, og hvor godt vores træningsmateriale er. Så virkelig forventningsafstemme på tid og ressourcer her. En anden ting, der ligger i den her, det er spot the talent. Det er, at det vil være rigtig smart, hvis jeres jobtræner og de personer, der skal arbejde med det her, de søger om rollen, som ikke går ud og prikker folk, men de faktisk søger om at komme ind i rollen, og så det kommer igennem et forløb, hvor man kan træne. I Talent, der tilbyder jeg 2 dages kursus i at lære og arbejde med den del her, hvordan rekrutterer vi supervisors og jobtræner. En ret vigtig del. Trin 3, det er at gennemføre indledende træning. Og der er sat en proces op her, som jeg anbefaler. Det er en mulighed af mange. Man kan selvfølgelig gøre det på mange forskellige måder. Jeg anbefaler, når de først er blevet valgt, og de kommer på, de skal på kurser, så starter man med 1 uge, hvor vi træner i jobinstruktionskurset, og vi tilbyder jobinstruktionscoaching også på det. Så vi tager 10 personer igennem på 1 uge. Man har et formandshold, hvor de får kurset, og så om eftermiddagen, der går vi i dybden med det, og gør det mere praksis. Så om formiddagen foregår i klasselokale, om eftermiddagen, der går vi ud i produktionen, og gør det, kan man sige, livagtigt ud i produktionen, så det bliver vant i deres omgivelser. Så skal gruppen arbejde i 6-8 uger, hvor de forbereder pilotprojektet. Det vil sige, at de prøver at nedbryde det job, de skal arbejde med i pilotprojektet. De laver en træningsplan, og de arbejder på forandringsledelsesdelen. Hvad skal vi kommunikere til medarbejdere, så de kan tage imod det nye på en nemmere måde. Det er klart, jo mere vi informerer, jo mere vi uddanner vores kollegaer i konceptet, inden de går i luften i piloten, jo nemmere bliver forandringsprocessen. Og medarbejderne skal jo også have tid til at gasse af i forhold til det nye, så de accepterer forandringen. Når så er de har forberedt de her 6-8 uger, hvor de har øvet metoden rigtig meget, så de mestrer det, så anbefaler jeg, at man tager jobrelationskurset og kører det om formiddagen, og så om eftermiddagen, så samme hold, der laver en opfølging på jobinstruktionsdelen, hvor vi gennemgår det, de egentlig har forberedt, inden de skal ud i virkeligheden. Det vil sige, det de træner her, det er inde i gruppen, der arbejder. De træner med hinanden. De går ikke ud og træner med medarbejdere endnu. Så der er reelt set en lang forberedelse her, og vi øver os i at bruge metoden, forbereder træningsmateriale og forbereder organisationen. De må dog gerne træne på interessenter. Det kan være interessenter fra kvalitet, det kan være interessenter fra lean-afdeling, det kan være interessenter fra HR, det kan være interessenter fra sikkerhedsorganisationen, det kan være alle mulige forskellige interessenter. Det kan også være chefen for virksomheden af, men træner for at øve sig med at øve på andre personer. Der er der godt i det også, og det er, at vi uddanner og involverer resten af organisationen, så de er med til at fortælle den gode historie omkring det nye, der kommer. Så det er faktisk en del af forberedelsen og en del af strategien med at lave en god forandringsledelse.
Så min erfaring det er, at der er to ting, der er godt, når vi laver forandring i organisationen. Det er uddannelse og involvering. Så tænker jeg det, når jeg arbejder med den her del også. Hvordan får vi involveret og supporteret træneren bedst muligt? Så den del af det her. Trin 4, det er at gennemføre pilotprojektet. Her anbefaler jeg, at man har en periode på minimum 3 måneder, hvor vi går ud og træner og skaber nogle resultater. Gør man det i ret meget kortere tid, så er det svært at argumentere for, at det er blivende resultater. Vi skal gerne kunne påvise, at det er blivende resultat, at der stadigvæk holder fast, efter vi har trænet enkelte medarbejdere, at det faktisk bliver ved med at producere med samme kvalitet herefter. Vi skal sørge for at støtte trænerne, fordi nu er det trænet osteklokken indtil nu. Nu skal det ud i virkeligheden, så selvfølgelig kommer der også virkelige problemer her. Så de skal selvfølgelig coaches og støttes i den proces, og forstå deres egen forandringsproces, og forstå medarbejdernes forandringsproces også. Vi skal holde fokus med styregruppen, og huske at opsamle mål, før, under og efter, så vi kan bevise målingerne og resultaterne af piloten. Her er det vigtigt at måle på flere ting, end bare de konkrete tal på kvalitet. Man kan også måle på trivsel her for eksempel. Der er flere af de virksomheder, jeg arbejder sammen med, hvor vi kan se, at trivselen er markant forbedret ved at arbejde med jobtræning og jobrelationer. Trin 5, det er selvfølgelig at evaluere pilotprojektet. Og det er ret vigtigt, at vi får evalueret pilotprojektet. Og for at kunne gøre det på en ordentlig måde, der skal vi selvfølgelig have førmålinger, undermålinger og eftermålinger. Vi gjorde det på Lego ret systematisk. Og de målinger kom frem til at være gode resultater, og det gjorde, at der kom et træk i organisationen fra andre områder af. Så vi har altid lavet det, vi kalder den golden standard, som andre havde lyst til at komme ned og se og lære af. Så det er også en vigtig ting at tænke det her, hvordan kan vi skabe et træk i organisationen på mere. Så vi starter småt, tænker stort og skalerer det herefter. TV-programmerne, som I kan huske, er bygget op i trainer-trainer-koncept. Det vil sige, at metoden er, at vi fra instituttets side går ind og støtter jer i pilotprojektet. Når så I evaluerer resultater fra pilotprojektet, hvis man slutter, at man har lyst til at arbejde videre, så kan man sende sine nøglepersoner, måske en eller to, på et trainer-trainer-kursus, hvor man lærer at undervise i 10-timerskurset. Trainer-trainer-kurset er 40, hvor man gennemgår manualen, arbejder med manualen og snakker noget dybere omkring forandringsprocessen. Og det gør også, at I bliver bedre klædt på til at gøre det jeres eget i jeres organisation. Jeg har arbejdet med organisationer, der har haft op til 16 interne TV-trænere, og det gjorde virkelig, at det var forankret i den her store organisation. Men jeg anbefaler, hvis det er mindre virksomheder, så anbefaler måske 2 personer, som ikke er alene om det, så der er 2, der kan lave sparring på det her, som bliver certificeret i at gøre det korrekt. Og det gør jeg også, når vi arbejder sammen på tværs af andre organisationer, vi kan tale sammen og tale om det samme sprog, når vi arbejder med TV. Efter at vi har fået intern træner, så kan vi rulle ud på større skala internt. Og det vil sige, at nu kan vi køre flere 10-timers kurser, hvor vi tager 10 personer og træner. De skal selvfølgelig øve på samme måde, fuldstændig følge samme trin, trin 1, 2, 3, 4, 5, som i går med den første pilot. Det er samme ting, der skal igennem hvert eneste område. Min erfaring er, at man kan måske håndtere 1-2 områder ad gangen, og ikke gøre det større end det. Det tager altså tid at rulle ud, og min erfaring er, det er at gøre det rigtig godt, hvis man gerne gør det godt, og at gøre det langsomt. Så et område ad gangen. Ikke mere. Og det er altså at give sig tiden til det. Min erfaring er, at nå fra trin 1 til 7, det tager cirka et halvt år. Måske 8 måneder, hvis vi gør det godt. Og det afhænger også meget kraftigt af, hvor engageret styregruppen er fra starten af. Men cirka et halvt år for at skabe en god træner, og så måske et par måneder før organisationen er klar. Nogle virksomheder, jeg arbejder sammen med, de bruger næsten et år på at forberede, inden vi kører det første 10-timers kursus. Nogle bruger 6 måneder, nogle bruger 2 måneder. Og det er virkelig afhængigt af, hvor moden organisationen er. Hvor klar er man til det her, den nye forandring. Det er vigtigt, at man ruller ud, at vi stadigvæk samler data, og beviser hver eneste gang, eller hver gang vi gør noget, så giver det højt til giden. Vi skal sørge for at belønne dem, der er med, altså give anerkendelse. I just want to let you know we've got about 5 minutes left. Perfect. Thank you, Jacqueline. Yep. Og det er faktisk perfekt timing, for nu er vi egentlig kommet frem til slutningen, hvor jeg vil sige mange tak for jeres opmærksomhed. Jeg ved ikke, om I har nogle enkelte spørgsmål, for så har vi måske lige her et par minutter, inden vi slutter af, tid til at stille på enkelte spørgsmål. I kan stille spørgsmålene i spørgsmålsfeltet,
i chatten, så der kan stille spørgsmål, hvis det er sådan. Jacqueline, that's all for now. I think we are good now. All right, great. Well, yeah. John, thank you so much for facilitating our session today. I yeah. also want to take a moment to thank our sponsor, Effectivity, for marketing this webinar. If you want to hear more from John, he will be at the TWI Kata Summit in Hamburg, Germany, and it's going to be November 30th through December 1st. So please visit www.twiandkatasummit.eu to learn more. So to wrap up for today, I wanted to remind you all that the webinar is being recorded. So look for an email following our time together for a link to the recording. Feel free to share this throughout your organization. So thanks to each of you for participating in today's session, and thank you again, John, for facilitating. Goodbye. Bye-bye.